Så er vi kommet så langt nu, så Tine har været i gang med nedstrygeren og har flækket den her hår her. Og vi er stadigvæk på Johnnys højre forhår. Og altså vi har lige stået her i arbejde og været sådan, wow, begejstret. Så det synes jeg, vi skal lade dig om, Tine, og fortælle. Nu holder jeg den her, så hvis du fokuserer på den derovre, og så... Det gør jeg. Det som vi kan se, det er jo... Altså vi har jo lavet et tværsnit, eller et snit hernede igennem. Det er indvendige sider af håren, og det her er udvendige sider af håren, ikke? Som vi ligesom har fjernet. Og der har vi jo inde i håren, der har vi hårbenet. Den knogle, som der ligger nede i håren, som jo, nu har vi jo bare skåret den midt igennem, men den har jo egentlig facon som en almindelig hestehår, hvis man kan sige det sådan, ikke? Ja, det er den der trekant her, ikke? Yes. Og det kan være, at man låner den der. Det var faktisk en meget god idé. Så har vi jo hornæggen. Den løber jo her. Det er den mørke, den sorte der. Den mørke, det er det hårde horn, ikke også? Ja. Så har vi jo sålen. Sålen, som jo er... Kan man se det, når jeg holder den sådan? Det er altså, hvad skal man sige? Sålen er jo egentlig lavet af sådan lidt løs porøst horn. Og det er jo på tamheste, den vil jeg sige, den primære årsag til, at vi ser ømme heste, og vi bliver nødt til at sko dem, det er fordi, at den her sål, den simpelthen er for tynd og for dårlig, og bliver for vægtbærende, ikke også? Men her på Johnny, der kan vi se, at sålens tykkelse, det er jo den, vi har her, den er meget tyk. Er meget tyk i forhold til, hvad vi sådan ser gennemsnitligt på tamheste. Og nu skal vi tænke på, at det her er jo en pony på, hvad er han? 1,40 max? 1,35? 1,35 max. 1,35. X-more, ja. Altså jeg ville være imponeret, hvis jeg så sådan en tyk sål på en belgier eller sådan noget, ikke også? Det er en meget tyk sål på en meget lille pony. Så har vi jo strålehornet, som er det her. Kan vi se strålen jo hernede, ikke også? Så alt det herovre, det er strålen, og også den kan vi se er meget tyk og meget flot. Og oppe under strålen, der har vi det, som hedder den elastiske ballepude. Helle, det kan være, at jeg lige må låne den anden hår. Der kan man måske se det lidt bedre. Ja, den anden del der. Det fedtvæv, som det jo faktisk er nærmest, der ligger her, som er, altså det er sådan noget blødt væv, er jo faktisk det, vi kalder for ballepuden, som ligger oppe under strålen. Ja, jeg viste det lidt bedre på en helt hår. Altså heroppe under. Ja, det er sådan set den, man kan mærke her. Man kan mærke den, at det er blødt her, ikke også? Ja, hvis man det er sådan noget fedtvæv. Det er det, man kalder den elastiske ballepude. Og det her, altså stråle og ballepude til sammen, udgør jo en form for trædepude, ikke også? Og det har en ret vigtig funktion, fordi lige heroppe over, der har vi det, der hedder hovledet. Hovledet består af, altså et led, som består af 3 knogler. Vi har hovbenet, og vi har hovsenebenet, den lille knogle her. Og kronbenet. Og de 3 knogler til sammen udgør hovledet. Og her omkring hovledet er der rigtig mange strukturer, som egentlig kan komme til skade, hvis man kan sige sådan. Det skal vi ikke gå dybere ind i, det bliver lidt langhåret. Men der er for eksempel nogle ligamenter og lidt, altså forskellige strukturer, der har brug for at blive beskyttet. Det er også, altså mange kender til heste med hovledsproblemer. Det er sådan en ret senebindslidelse og senebindssyndrom, hovledes dit. Så det område her, det vil vi egentlig gerne have bliver beskyttet. Og det er en vigtig funktion for ballepuden og stråle. Og hvis vi har, det vi desværre ser hos mange tamheste, det er, at det er underudviklet. Altså der er simpelthen ikke særlig meget af det her ballepude, og ikke særlig tyk strålehorn og alt det der. Og det gør jo, at der ikke er så meget stødabsorbering. Man ligesom kan forestille sig, når den træder ned på, så vil hele det her jo blive med sammen, hvis der ikke, altså der skal være noget styrke, noget hårdhed og noget tåle noget kraft, ikke også? Ja, der skal være noget masse.
Der skal være noget masse, ja, lige præcis. Noget masse, ja. Og det har Johnny altså. Så altså ud fra de her hår, så det næste er jo så, at vi har jo, nu snakkede vi jo om forfangenhed, det var det, vi kom frem. Vi kan jo konstatere, at Johnny her har i hvert fald ingen forfangenheds-issues. Nej, til trods for den kæmpe, massive mankekamp. Ja, lige præcis. Yes. Han har en meget, meget fin, den hvid linje, som vi kalder det, som jo er bestående af de her lameller, som er dem, som vi ser, der får det skidt, når hesten den bliver forfanget. Må jeg lige præcisere noget, som du sagde til mig, og det er bare fordi, når vi siger hvid linje og lameller, så har vi jo en tydelig hvid farve her, og det er ikke den, du taler om. Det er sådan set det lidt rødlige, blodige her bagved, du taler om. Ja, også lige præcis. Det er sådan lidt svært. Men det er fordi, den hvide linje her er faktisk en del af hovvæggen. Ja. Altså det, der er det, der ser hvidt ud. Ja. Det er faktisk den inderste del af hornvæggen. Den har ikke noget pigment. Så det er lidt forvirrende. Det er ikke det, man refererer til, når man snakker om. Men lamellerne er det her sådan lidt blodigt, lidt grumset her, som jo går ned og bliver til den her tilhæftning nedunder, altså imellem sål og hornvæg. Og man kan faktisk se, det er ikke sikkert, man kan se det på, men det kan man gå ud og se på sin egen hest, og det er tit, man kan det, hvis de har sådan lidt, hvis de bliver lidt porøse, kan man faktisk sådan fornemme, at det er lavet af de her lameller, som er sådan nogle små faneblade, der sidder og fletter ind i hinanden. Så, for at vende tilbage, kan vi i hvert fald konstatere, at det er en rigtig flot hårbæl. Ja. Altså nu har jeg jo set flere, så når vi har siddet med slagteben og sådan nogle ting, og øvet os i at trimme hår og sådan noget gennem tiden, at, altså hvor jeg er fuld af imponade her, hvor jeg tænker, hold da op, altså jeg tror aldrig, jeg har set nogle lameller, der er så hvad hedder sådan noget, de har den samme tykkelse hele vejen ned. Ja. Altså den samme struktur, der bare har helt styr på det der, fordi det, altså det er jo helt fantastisk, der ikke er noget, der har givet sig, og det er jo det, man tit ser, så har den en tykkelse heroppe i lamellerne, og så bliver det bredere og bredere nedad, som de strækker sig. Ikke også? Fordi og det gør det jo, fordi at det her hovben og den her hornvæg, kan du ikke lige prøve at holde den? Jo, jeg kan holde sådan her. De vil jo gøre sådan der, gå fra hinanden, så hornvæggen bevæger sig den vej, og hovvæggen bevæger sig den vej ned, og så får man ligesom den der brede, strukne. Og så kommer jeg jo lidt til det her med, som jeg synes også er lidt interessant i forhold til, vi har jo stået og set på nogle af de her helårsgræssende heste, og jeg husker larmende tydeligt dig og mig stå og se på nogle heste komme løbende hen, og sådan en skovkant langs en grusvej, og grusvejen den var nyhøvlet, nyordnet, der var mange sten på den. Mange store sten. Og de kom i trav derhen af, og så springer de bare ned på den her grusvej, og traver videre på diagonalen og op over den næste kant, måske, det ved jeg ikke, en ridebanelængde henne, og videre, og vi stod ligesom sådan lidt paralyseret og kiggede på hinanden, så kan jeg bare huske, det var sådan, så ud med et tempo, og sådan, det gjorde jeg ikke, og vi var bare sådan helt hvor jeg tænkte, hold da fordi det er så unormalt at se, altså det er så unormalt, altså der findes mange heste, der kan gå fint, ikke også på grus, det er ikke det, men det er virkelig få tamme heste, der kan springe ned på store sten på en grusvej. Og så bare fortsætte uændret i trav, og de er ikke så meget som, altså, de opdagede det ikke engang, vel? Og nogle af de heste, som gjorde det, de havde jo det, man ville kigge, altså sådan visuelt ville se på og tænke, de havde en længere hår. Ja. Og det her, nu gætter vi, jeg ved godt, det her det kan vi ikke vide noget om 100%, men jeg synes, det er snakken værd, fordi nogle af de her heste, vi kan jo se det lidt her også på hans baghov, der er lidt mere vinge herover, der er lidt længere, men der er jo også nogen, der har en endnu længere tå. Ja. Og det vi jo er vant til typisk at se på vores tamheste, det er jo også, at den længere tå, den handler om laminitis og forfangenhed, hvor at det netop har sluppet, så lamellerne er strukne. Så når vi kigger hernede, så har den her jo den her meget fine, tynde kant, hvor at den kan blive meget tyk på nogle af vores heste. Ikke? Ja. Og der er jo mit gætværk, som jeg synes, der kunne være drønspændende igennem noget tid at prøve at se på, det er jo om, når vi ser de der hår, er det i virkeligheden bare neglen, der ikke er brækket af, eller er det en laminitisk problematik? Fordi
mange af de heste går jo fint. Og det er det, som der er vigtigt at huske med de her heste. Ja. Det er, at hesten er fuldstændig ligeglad med, hvordan hoven ser ud. Ja. Den skal bare kunne gå på den. Ja. Og det kan den. Og det er jo, den naturlige proces er jo, at hoven den vokser. På et eller andet tidspunkt, så bliver den lang, så knækker den. Ja. Altså det er ikke noget, man behøver at være bange for, fordi at det er en naturlig proces. Det er den måde, hoven vedligeholder sig selv. Ja. Og med nogle heste, der vil den knække lidt tidligere, og med nogle vil den knække lidt mindre, eller lidt senere. Og når den så knækker, så kan den også se lidt grim ud, men det er ligegyldigt, at den ser grim ud, fordi hvis bare hesten kan gå på det. Ja. Og det jeg egentlig også lige vil sige, det er jo faktisk, at nu snakker vi jo om, at den her hov, den havde lidt vinger, den havde lidt alt muligt udefra. Hvis man så den som med sin beslagsmede øjne udenfra på en tam her, så ville jeg sige, den skulle vi da lige have beskåret lidt, den der. Den er også lidt lang. Men så åbner den og kigger indeni, ikke også? Så er det her, det er jo perfektion. Ja, det er godt nok vildt. Og det skal man også lige tænke på. Ja. Fordi det kan godt være, at udefra, så vil man tænke, men jo, den kunne da godt, og den er måske også lige, jo, men igen, Johnny er ligeglad. Det her, det funker. Ja, det funker for Johnny. Ja. Så kan man sige, at de har jo også noget slid. Nu siger du det her med, at den vokser og brækker af. De har jo noget slid, og det har han jo også her. Ja. Og så er det jo det der med at sige, jamen hvis de går i et perfekt tilpasset område, så slider de jo ungefær lige så meget, som hoven bryder frem, eller vokser frem. Ikke? Og hvis ikke de er der, jamen, så er det jo, den knækker. Og igen, altså prøv at se, hvor tyk en hornvæg, der er her. Og igen, den er bare lige tyk hele vejen ned. Ja. Det er helt vildt, ikke? Så når vi ser visuelt, at den er knækket af, så har den nogle hakker rundt her. Han er jo meget fint slebet her. Jo. Så har den nogle hakker. Men igen, den er kæmpe tyk, og det gør måske, altså det er ikke noget, der gør ondt på hesten, at den her, den er flosset. Og så tænker jeg jo, det ved vi jo også fra vores tamheste, at der har vi jo sådan, okay, men flosset, så kan der komme ting ind. Det kan der. Der kan komme ting ind. Men her er der jo ikke nogen problemer med lamellerne. Så lamellerne har jo hernede i sålen, er lamellerne, nu kan sige, den er blevet blå hernede på grund af vores nedstryger, ja. Men det her er jo ikke porøst. Nej. Så selvom det her det knækker af, så er der jo ingen plads herinde. Hvor det er der jo, når vi har heste med strukne lameller, så bliver de jo porøse, og det er jo der, vi kan få sten og ravl og krat op og sidde, og svamp og hvad ved jeg. Så jeg gad nok vide om, altså, det er i hvert fald min bøn, sådan, det er, at vi tænker noget mere over, når vi dømmer de der helårsgræssende heste på sådan en fordømmende måde, hvor vi siger, de har det dårligt, eller sikke lange hove de har, hvor jeg tænker, men det kan godt være, at den har noget negl herude, som skal knække af, men der er gud død med os et ordentligt knæk der, altså der skal brække af. Ikke? Helt sikkert, altså nu har vi jo den anden. Ja, den skal vi jo kigge lidt på også. Den skal vi også kigge lidt på, fordi den har jo en fin spalte her. Ikke også? Jo. Og når man så kigger nedefra i første omgang, så kan man jo se, at den er også væsentligt længere. Altså hornet er væsentligt længere, end den er på forhånd. Det er jo Johnnys baghår, den her. Og det som vi jo også lidt oplever, det er, at folk de mener jo, når hoven er flækket, at så gør det per definition ondt. Ja. Og jeg ved ikke, altså jeg kunne forestille mig, at det er lidt, hvis en hund har flækket en negl for eksempel, så det bløder, så kan det godt gøre ondt. Eller hvis vi selv flækker en negl, men det skal jo være ind til blod. Ja. Altså det skal jo flække ind til det sensitive, før det gør ondt. Ja. Så, og den her er ikke flækket ind til det sensitive. Der er masser af horn på den her, ikke også? Der er, altså, og som du siger, men det kunne være interessant at prøve at beskære den, og det kunne være interessant at prøve at grave op og se, hvor dybt det her egentlig går. Vi ved jo, at Johnny ikke var halv på grund af det her. Det ved vi 100%. Ja. Og her synes jeg jo også, det kunne være spændende. Altså, det er jo helt vildt, ikke? Man kan jo se, jeg ved ikke, om du kan komme til at zoome ind, Lotte, fordi her kan man jo se noget af det der, hvor man kan se, hvor meget kraft der skal til, at det her det brækker af. Ja. Ikke? Og så kan man sige rent bevægelsesmæssigt, så får man jo selvfølgelig en udfordring, hvis man har noget lang negl, der ligger hen af gulvet, eller hen ad jorden. Ligesom hvis vi går i for store sko, hele den snak der. Men det er jo stadigvæk,
det er stadigvæk ikke sikkert, at den her hest har et problem med det, Nej. fordi den skal noget andet, end at vi skal ud og ride på Og den. det, som vi skal også tænke på i forhold til det her med længden, det er, at den her hest, den går, skal vi sige, 98% af tiden på blodbund. Nu har jeg været ude at se områderne herude, ikke også? Og der er ganske få grusvejspassager, men ellers er det primært blodbund, og der er faktisk også noget moseagtigt, hvor der er sådan noget lav, det er meget blodbund. der er... Når sådan en hov her, den stiller sig på blodbunden, hesten går og græsser, så vil tåen uden undtagelse synke en lille smule i jorden. Og det gør den på grund af hestens vægtfordeling. Og man kan se det både på for og bag, fordi når den går og græsser, så er vægten bare lidt længere foran. Så den kommer simpelthen til at tippe... Den her hov vil altså på blodbund have sådan en vinkel her. I stedet for den der vinkel, som jeg tror måske, man går rundt og tror. Lige præcis. Det har jeg da også selv tænkt, at den men prøv at gå ud og kigge på det. For du kan se det, hvis du sætter dig ved siden af dem og kigger, når de græsser. De tager et skridt, og så synker tåen lige ind. Ja. Og altså, det kompenserer jo lidt for det, kan man sige. Jeg vil jo også våge påstå, at det står for egen regning, altså vil jeg sige, men jeg vil våge påstå, at lidt ligesom at man ser rensdyr, der går i dyb sne, de har altså også utroligt brede fødder. En hest, der skal gå på blodbund, tror jeg, at det er en fordel for den, at den måske er lidt længere. Ja. Fordi så synker den ikke. Altså, den har noget mere, den kan ikke synke lige så. Den står lidt for egen regning, men... men det er lidt på, der kan være en vis logik i. Det er i hvert fald ikke, altså, det er jeg helt med på, og det er ikke noget, vi har noget evidens for osv., men det er også en anden, altså, det gør bare, at vi må godt tænke os om, vi må godt tænke flere aspekter. Vi må godt huske på, at igen, det her er jo ikke korrekt i forhold til, hvad der står i bøgerne, men Johnny var rigtig glad for at gå på de her hove. Det var han ikke også? Og det er Johnnys hove. Og man kan sige, at han var ikke halv, han var ikke noget som helst. Og han har været fuldt glad. Så altså, vi må også være lidt ydmyge, ikke også? Og stole på, at naturen og Johnny har styr på det, ikke også? Absolut. Så det synes jeg jo også personligt er lidt vigtigt, bare fordi at vi ikke synes, den er pæn, så kan det jo være, at den er funktionel til det, den skal. Ikke? Præcis. Alle tiders. Godt. Jamen, skal vi runde den her af, og så få kigget lidt mere på den her? Det synes jeg.